Hej så YouTube. Vi vil så begynde på en lille fin ny serie, som der omhandler nogle af de idéer jeg har. Og I er frit ledige til at bruge de idéer jeg kommer med, som I selv har lyst til, og I må selv synes om de er gode eller dårlige. Jeg tænkte bare at det kunne være lidt sjovt at dele nogle af de tanker som jeg har, enten om det så er projekter, eller om det er for eksempel med hjernen, som jeg sagde her den anden dag. Men jeg har sådan en lille fin hæfte her med forskellige idéer i. Hver siderne af en forskellig idé, det er for eksempel, nogle af dem er flere der, eller for eksempel 3 sider kan for eksempel være en idé, hvor jeg beskriver idéen. Men til den første idé, der vil jeg ikke bruge den der vil jeg fortælle om en idé, vi er i gang med i skolen. Lige for tiden i skolen har vi fået et problem med affald. Og med affald skal vi så ind og se på, jamen, hvad noget innovativt kan vi egentlig lave inden for affald, så der ikke ligger for eksempel lige så meget affald ude på gaden, eller ikke lige så meget affald indenfor. Og vi fik så den idé, jamen, der findes for eksempel robotter, der kan støvsuge, så hvorfor laver vi ikke en robot, der kan samle skrald op? Så det er så det, vi er ved at lave. Vi er ved at lave en skraldespand, som der kan samle skrald op indenfor, som der så kører rundt, og så for eksempel, hvis den kommer forbi en dåse, så samler det op, eller papirskugle, eller papir, eller et viskelæder, an på hvad det nu er indenfor, så samler det op, smider den op i skraldespanden, og kører videre. Og nu tænker mange af jer så, ja, men hvordan kan den se forskel på, om det er en mobil eller ej? Det kan den ikke. Den samler alt lort op, som der ligger på gulvet, og den er selvfølgelig så mest beregnet til ting som skoler og sådan noget. Men jeg tror egentlig lige, jeg vil finde et papir, og så tror jeg, at jeg måske lige vil skitsere for jer, hvordan det er, den lidt kommer til at virke. Så hvis vi lige ruder ned i vores taske. Nu har jeg så ikke sådan en lille smart tavle, som jeg kan tegne på. Den ønsker jeg mig til min fødselsdag, hvor jeg fylder 18. Der går så stadig lige et halvt års tid, men den er på vej, og det skal nok komme en dag. Og så, ja, jeg glæder mig til, at jeg skal køre på det. Nå. Men det, sådan som robotten egentlig kommer til at se ud, det er, at den har 4 hjul. Jeg er super god til at tegne, så jeg skynder mig lige at tegne 4 hjul. Lige sådan der. Rigtig, rigtig flot tegning, synes jeg selv. Så vi har hjul her, hjul her, hjul her, hjul her. Hvor så er til det her hjul her, der er der en motor, og det her hjul er der en motor. Hvor så den motor, det gør så den her kasse, som der er, hvor vores robot så skal være på, den så kan dreje til de forskellige sider. Så for eksempel, at lad os sige, at der kun er strøm til det her hjul, og ikke til det her hjul, så det kun er det her hjul, der er rundt, så vil den så kunne køre i en cirkel rundt om sig selv jo. Eller hvis den har så samtidig kører baglæns, så vil den så kunne gøre det endnu mere præcist. Så udover det, så vores fejlmekanisme, det er, hvor at der kommer til at sidde sådan en stor børste foran, med masser af børstehår. Det er lidt svært at tegne sådan her. Hvor tingene, så vil der for eksempel være en dåse her. Fin dåse, som der så vil komme ind her, som der så vil blive skudt op af her, og komme til at ligge nede i en boks, som vi har her, som der så er vores skraldespand. Udover det, så tænker jeg nok, jamen Mathias, hvordan kommer selve systemet så til at være, for eksempel, lad os sige, den kører ind i en mur, hvad så? Det er super smart, den kommer til at have en pressure plate foran. Fremover vil jeg tegne idéerne i forvejen, så jeg ikke er nødt til at gøre det foran, så jeg bare kan sige, jamen se det er der, men stadig. Foran på maskinen, der vil der komme til at være noget, der ligner det der, hvor så vi har en mur her, hvor så den her ting, når den rammer muren, så bliver den her så skubbet ind mod, og rammer en sensor, kan man sige. Hvor så at den her sensor, den siger så, jamen, du skal stoppe nu, så skal du køre lidt tilbage, vende dig selv, køre fremad så lang tid, så du cirka har kørt din egen bredde, vend om og kør den anden vej, så vi hele tiden, lad os sige, at vi har et gulv. Prøv lige at tegne et gulv her, som er delt op i cirkler. Så vi har så et gulv her, hvor så, lad os sige, den starter med at køre ned her. Og så rammer den så her, og så siger den, hov, jamen så skal vi køre lidt tilbage, dreje, køre herhen, dreje, og så køre op. Og så når den rammer her, så siger den, jamen jeg skal dreje, eller køre tilbage, dreje, og køre ned, og så videre. Men selvom vi har det sådan, så vil der stadig gøre nogle problemer med det. Nogle af de problemer, der for eksempel være, det var, jamen lad os sige, at den nu blev fanget i et hjørne, så vil den jo bare blive ved med at køre ind i det hjørne, og så vil den egentlig ikke komme videre. Derfor har jeg lavet den algoritme, som der hedder, vi prøver lige at tegne med stort. Så vi laver simpelthen den algoritme, som hedder x i ende, gange med t, plusset med
v, v. Og på den måde, den her formel virker, det er simpelthen, at x, det er et random generated tal. For eksempel, vi siger, at vi har alle tal mellem 1 og 100, hvor så det her tal, det kan være alle de tal. 1 og mellem 1 og 100 måske meget. Hvor så den her funktion, det er så, at det var det der gulv, vi havde, så ville den så kunne køre op, og den kunne køre ned. Og det betyder så, at lad os sige, der står 2 her, og det her så er en funktion, så det betyder så, at den vil køre op, ned, og så den her funktion så færdig. Men på grund af, så vi plusser med VB, det er fordi, efter den her funktion, så vil den så lave en vending, så den vil komme til at dreje den modsatte vej. Og på den måde så, på grund af, at det hele tiden vil være forskellige baner, den vil køre, så vil den så kunne komme til, den vil ikke blive fanget af et hjørne for eksempel, den vil komme til at kunne komme ud af et hjørne, og den vil kunne dække et rigtig stort område, uden der vil være noget, der vil være galt. Men det var vores første idé, som der vil, så er en skraldespand, som kan samle skrald op af sig selv. Så ja, selvfølgelig, men husk at subscribe, like videoen, og kom med noget god kritik til mig, så jeg kan lave mine videoer endnu bedre. Men have en god dag. Hej hej.